hedder Linnea. Her på DigiPip har vi undersøgt den her app, der hedder Alsingsmaskinen, som er lavet af Tiny Bob. Og den vil vi vise lidt om nu. Hej, jeg hedder Mathilde, og det her det er Alsingsmaskinen. Nu åbner vi den. Ja, den har en ret sej intro. Ja. Det den gør, er at man kan lave maskiner inde på den, som sender strøm videre. Så vi starter med batteriet. Det er den, som ja, starter det hele. Så tager vi den her kontakt, som gør, at vi kan sætte strøm til alle de andre ting i maskinen. Så tager vi den her lyddetektor, og når den opfanger lyd i rummet, der sender den strøm videre. Den orange kasse foran, det er mikrofonen, som opfanger lyden. Så tager vi en lysdetektor, og når den ser lys i rummet, det kan være sollys, det kan være lys fra en lampe, der begynder den at lave strøm også. Det hele handler om, at den skal lave strøm videre til det næste. Ja. Så tager vi endnu en kontakt. Det er en, vi skruer op og ned for. Ja, nu ser I lige, hvad der er for nogle ting, man kan sætte på. Nu tager vi den her knap, som gør, at vi kan sætte to ting på ad gangen. Så det vi gør er, at vi sætter en lyspære på. Og når den får strøm, så tænder den selvfølgelig. Ja. Ja. Nu går vi ind i et andet felt. Jeg håber, I kan se det. Og nu finder vi noget lyd. Der ligger nogle lyd i forvejen, og så kan man vælge nogle sange fra ens eget bibliotek. Så for at lyden skal kunne afspilles, skal der selvfølgelig komme noget andet. Så vi sætter en højtaler på hernede. Ja. Og nu vil vi starte den. Nu kommer lyden, lyset, og nu er det hele tændt.